Det jeg skal gennemgå med jer i dag, det er det der hedder en dumbbell preacher curl. Og det er en bicepsøvelse, der rammer det, der hedder biceps brachii. Vi starter lige med at tage en bænk, og så vil vi gerne sætte den i det, der svarer til som absolut minimum en 60 graders vinkel. Desto større arme du har, desto mere kan du slippe afsted med at måske køre en 45 graders vinkel. Så det vi gør her, det er, at vi vil rent faktisk gerne finde en vinkel, hvor der er spænding hele vejen. Så placerer man sin overarm herpå, tager en håndvægt til hånden. Så det man bare søger her, det er, når vi laver de her preacher curls, så skal vi helt ned hver gang. Jeg vil gerne lige gentage, at vi skal helt ned hver gang. Der er rigtig mange, der har en tendens til at bare køre den her forkortede bevægelse, og alt nyere evidens tyder på, at vi vil gerne ud i det her forlængede stadie, hvor der er stræk på musklen. Det næste er, at vi sørger for at holde et underhåndsgreb. Tænk på at have lillefingeren øverst, så du supinerer. Når man kører preacher curl, så den del af bevægelsen, der er den hårdeste, det vil være fra bunden, og så kommer der. Her vil den være tungest, og som han så kommer helt op, så vil han deloade en lille smule kvad tyngdekraften. Det er dog sådan, at muskler er stærkest i midrange, og de er svagest i forkortet stadie, næst svagest i forlænget stadie, eller næst stærkest. Så man kommer ikke til at mærke, at den er nemmest, når man er i toppen, fordi man er svag der sådan rent muskulært. Men sådan rent styrkekurve-wise, så vil øvelsen være hårdest heromkring. Det, der er vigtigt, når man laver preacher curlen, det som jeg ser ved mange, det er, at de har en tendens til at komme til at svinge den op, så de bevæger skulderen. Så sørg for, at skulderen står helt stille, albuledet står helt stille, og bevægelsen kun foregår i albuledet. Yes. Super. Det var det. Preacher curl.